Hej Jes, jeg har lige trænet en chatbot her til at fortælle lidt omkring Gallups talenter. Og nu spørger jeg den om noget, så og nu stiller vi så et opklarende spørgsmål for at finde ud af, om den har fået forståelsen af de talenter i forhold til det, vi har importeret af information til den. Der er et link herover, hvor du kan se, hvad det er, jeg har trænet den i. Og det er ikke ret meget på nuværende tidspunkt. Men som du kan se, og den skriver her, så har den fået forståelsen af, hvad talenter er, og hvad den skal være opmærksom på. Der kan arbejdes rigtig meget med at importere meget mere info, og meget mere, som sagt meget mere information, og det skal selvfølgelig også være på dansk. Men det var lige en test for at se, hvor let det egentlig var for os, at få kigget på den her chatbot, der kunne importeres til din app.